Der er et synthesizer-tema, der spiller af til i nummeret, og det skal jeg lære dig nu. Og det er faktisk kun fire toner, du skal spille derover. Det er E, og det er D, C og A. Og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Og nu skal jeg prøve at lære dig det langsomt. Det lyder sådan her. En gang til. Det var første gang. Og anden gang siger den. Hvis vi gør det lidt hurtigere. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så skal du have den rigtige feeling eller fornemmelse, og det er sådan en shuffle fornemmelse, altså sådan en lidt hoppende fornemmelse, så det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Og hvis vi gør det langsommere. 2, 3, 4. Sidste gang.